Jeg har valgt den her uddannelse som markedsføringsøkonom, fordi jeg gerne vil arbejde med reklamer, når jeg bliver færdig. Jeg synes, det er fedt at gå her på Erhvervsakademiet i Thisted, fordi at det er et lille sted med ikke så mange mennesker, og alle kender hinanden, og vi kender vores lærere. Jeg har valgt den her uddannelse, fordi at jeg har en uddannelse i forvejen, og hvor jeg har stiftet bekendtskab med blandt andet noget kommunikation og noget logistik. Og synes, at det var rigtig spændende, og så vil jeg gerne have bygget noget ekstra ovenpå. Jeg får så mange forskellige input til mange forskellige funktioner i en virksomhed, og man får lidt man får et grundlag for at komme ud og få et arbejde. Det synes jeg.